Mit navn er Claus Edvardsen. Jeg er professionel dokumentarinstruktør. Jeg har instrueret titler såsom Stenens naturlige habitat. Hvilket gardin er du? Kunne en sandwichmund være noget for dig? Og jo tak, men jeg skal ikke have tomat i min. Jeg har haft en mission om at gå rundt og lede i hele Danmark, for forhåbentlig at finde frem til den ideelle brugsforhandler. Jeg har besøgt mange brugsforhandlere landet rundt, men er nu muligvis på sporet af noget, jeg aldrig har set magen til før. Det lykkedes mig at komme i besiddelse af et dokument, som danner et overblik over dagligbrugsens overskud på årlig basis. Som man kan se ud fra dette skema, så er der sket en markant stigning i indtjeningen fra 2012 til 2013 på hele 51 kroner. Hvad skyldes denne mirakuløse guldmine? Det har jeg tænkt mig at finde ud af. De indfødte vil jeg kalde det Nordens Skov. Nu er jeg så ankommet til Nordens Skov daglige brus, hvor at, jeg har aftalt et møde med Leif Ulrik, som er administrerende butikschef derinde. Så lad os se, om vi kan komme ind og finde Leif. Jeg glæder mig meget til, at I skulle komme. Ja, det lyder fantastisk. Jeg er jo kommet her i dag for at høre om butikkens seneste fremgang. Ja, det går skide godt, hvis den er meget mere end sidste år. Ja, det vil jeg stadig til at røre rigtig meget mere om. Har I et mødelokale et sted? Et mødelokale? Jo, selvfølgelig har vi det. Vi er jo ikke number one for ingenting, vel? Kom lige med. Jeg har egentlig skal møde. Og det her, det er så Glenn, han er IT-ansvarlig her i butikken. Han bestiller varer på nettet, og han sørger også for at holde vores hjemmesider, sågar vores mobil-app ajour. Altså, opdateret, hvis du ikke er nede med smarte akademiske udtryk. Ja, det lyder super fedt. Jeg glæder mig sygt meget til at interviewe dig. Ja! Skal vi gå om bagved? Jeg synes jeg. Noget af en høj stigning i brugsens årlige overskud. Kan du prøve at give os en forklaring på det? Jo, altså jeg tror det skyldes en udskiftning blandt de ansatte. Brugsbossen han fyrede jo hans forrige 6 ansatte, inklusive ham selv. Så ansatte han Glenn og jeg. Og lige siden da har vi styret brugsen med hård hånd. Men også retfærdig hånd. Yes! 3 franske hunde op, kom, ikke? Hvad, Glenn? Kunne du ikke lige stikke ind og så købe nogle flere Doritos? Vi er på tør igen. Jo, nej, det kan jeg godt lide. Doritos. Og ja, de skulle gerne komme en gang i næste uge. Hvad? En gang? Foss. Apropos chips, der er et eller andet svin, der har spist Doritos nede i chipsafdelingen. Det er jo ikke lige nede at fejre det op. Jo, det skal jeg nok. Wow, der er den lyder som et virkelig godt team. Altså jeres kundekreds er blevet hele 4 personer højere.
Og jeg har mange, mange flere tilbagevendende kunder. Jeres opsætning er også blevet meget mindre hyppig. Men hvordan er det, I behandler jeres varer? Og er der en særlig måde at behandle kunderne på? Vi kæler for dem. Kæler for dem? Er det alle kunder, der synes, at det er lige behageligt? Nu har det ikke kunderne, jeg talte om. Dem siger vi jo bare hej til, så kommer de igen. Nu var det jo varerne, vi talte om at kæle med. Jeg har aldrig nogensinde mødt nogen, der er så engageret i deres arbejde, som dig er ved. I har jo et fantastisk teamwork. Ja, vi har så. Jeg må ærligt indrømme, at i dag har jeg fået fra benene væk under mig. Det er fantastisk, at man kan se to mennesker, der arbejder så hårdt på det, de tror på. Og nu vil jeg sætte mig hjem og have min kaffe. Ha ha ha.